Okay, hej, nu skal I prøve noget her. Det er her på til episode 2. Jeg har faktisk optaget en episode 2, så vi spiller lidt videre, fordi jeg kom til at slette alle mine videoer i hele min mappe, hvor jeg kun ville have slettet en video. Det var Minecraft video, som jeg ikke helt tilfreds med, så den lavede jeg ikke, eller den, så skete der eller noget. Jeg ved ikke, om jeg har markeret alle, og så sletter jeg alle, og jeg havde lavet en lol på 26 minutter. Og i undskyld, hvis mikrofonen var dårlig den her gang, men den bliver bedre næste gang. Yeah, bitch, bitch, det er så ikke bitch. Okay, skal vi have? What the fuck? Okay, er det så hvor jeg skal? Ja. Så kommer Nikolaj online nu. Det må jeg ikke se. Det kan jeg ikke se. Hold nu. Så okay, det har jeg ikke mening. Ja, altså ikke vundet på jo. Det har jeg. Jeg tror, man skal have en video. Okay. PewDiePie quiz. Okay, jeg aner ikke det her. Okay. Undskyld. Lige sådan. Okay, sådan. Det var sikkert virkelig for svært. Jeg tror, han er det er jo et spørgsmål på min video. Det er jo op til ham, der er noget bane. What's beautiful? Det var det ikke. McDonald's. Jeg har nok også en dårlig mikrofon, jeg kan ikke huske, at jeg har den der var næsten